ødelægger noget, så skal man også operere det. Det er sandt nok. Den skal han netop tænde den her. Magnus blev mekaniker. Perfect choice. Slam. Jeg holder F nede. Yep. Og så yes, jeg er inde. Så E for at tænde den. E, yes, så er den tændt. Og så er det noget med, det er en... WSD. WSD hæver og sinker propellen. Ja, det er, det er, hvad hedder det, det er corrective. Yes. Yes. Det er ved historikere. Man skal lige over 50. Det bruger du til at tjekle rundt med, og så har du A og D til at styre collectivet på din halerotor. Nå ja, okay, ja, det er i år. Det kunne ikke lige høre. Jeg har den. Altså, jeg var god. Se, så tog rotoren. Åh, der røg rotoren. Oh my god. Godt flot. Jeg hopper på en ny helikopter. Nej, så nu skal vi først afskaffe den her. Skæmt, okay.